Polymerer er store molekyler bygget op af små mindre byggesten, der hedder monomerer. I dette tilfælde er det lille molekyle ethylen. Når det molekyle binder sig med andre ethylenmolekyler, bliver det til polyethylen. For at processen skal kunne starte, skal der være en initiator. Dette kan være organisk peroxid som benzylperoxid. I benzylperoxidmolekylet brydes en OO-binding ved hjælp af varme, hvilket giver den en uparret elektron. Det gør, at den får en radikal og prøver at finde en partner. Radikalen bryder dobbeltbindingen på etylenmolekylet. Det gør, at den ene karbonmolekyl mangler en binding for at være stabil, så den binder sig med et andet etylenmolekyle, og sådan fortsætter det. For reaktionen stopper, skal to etylenmolekyler, hvor et karbonmolekyle ikke er parret, mødes og danne en enkelt binding. Hele denne proces kaldes additionspolymerisation, hvor intet biprodukt opstår. Men der er også kondensationsreaktioner. Dette er f.eks. når nylon dannes, amin fra hexamethylendiamin og carboxylsyre fra adipinsyre bindes og vand adskilles som et biprodukt.